og gevær. Og se, det er sådan... Det er bare sådan... Bare sådan... Kan skyde lyd. Se. Bare så sej. Faktisk har jeg altid drømt om at se tempelridder. Men nu kan jeg godt have det militær. Jeg skal bruge det. En tempelridder. Fuck! Jeg har aldrig set sådan en stor nar før i mit liv. Jeg tror ikke, de ser sådan ud. På det, jeg kan skyde ham. Fuck. Det er måske ikke en god idé. Det er jeg også lidt. Det var den sande historie for Emil Pedersen. Nej. Nogen stikser, men jeg er ok. Bare roligt. Det skal nok gå. Helt fint. Jeg skal give ham hen. Vil du se, hvor lang afstand jeg kan lave headshot? Kan I lige sigte? Ja. Jeg skal gå. Jeg har vist i siden af. Hvad der sker? Der var betræder kongens hellige grå jord. Dette var skæbnen for Emil Pedersen. Han blev aldrig fundet igen. På nær familie Fru Hansen og hans venner. Jeg er så glad i dag. Ej, se, der ligger en død mand. Ups. Hvad skal vi gøre med ham? Ej, my god, han har et gevær. Oh my god, han flyver. Jeg har ikke lyst til at leve mere, så det er vel skæbnen. Jeg kan finde et lat pistol. Jeg er glad for at leve.